Hej og velkommen til Fotomalia. Som lovet, så vil vi lave den her begynderguide, som virkelig tager det hele helt fra starten af. Så hvis I kender lidt til Photoshop, så kan I sådan set bare lukke ned nu, for det bliver nok rimelig kedeligt. Men hvis I lige er begyndt at lege med Photoshop, så kan I bare kigge med her. Så tager vi det lige helt fra starten af. Hvis I kigger med herover, så har vi vores værktøjspalette, hvor vi har en hel masse forskellige værktøjer. Og det jeg vil fortælle jer med den her video, det er det værktøj vi har liggende øverst her, som hedder Move Tool, eller vores flytteværktøj. Hvis I holder markøren henover her, så kan I se der kommer navnet på værktøjet, og så står der en parentes med et bogstav i, og her står der V. Og det betyder egentlig at hvis I har et andet værktøj valgt og trykker V på jeres keyboard, så hopper man automatisk op og får fat i vores Move Tool. Og det vi kan bruge det til, det er egentlig at flytte vores forskellige lag rundt. Nu har jeg lige lavet tre firkanter her og delt dem lidt ud. Men når man sidder og arbejder med et billede i Photoshop, så kan man godt lige pludselig have en hel masse lag og har glemt at navngive dem ordentligt, så man ved ikke rigtig hvad der er været. Og det man så kan med vores Move Tool, det er at vi kan holde kontrol nede på vores keyboard. Og så kan man egentlig klikke på et lag. Og så kan I følge med herovre. Nu klikker jeg på den sorte firkant, så kan I se, så hopper Photoshop selv op og vælger den sorte firkant. Og ja, det samme med den røde firkant. Hvis jeg nu gerne vil vælge alle tre på en gang, så kan jeg selvfølgelig gå herover, holde kontrol nede, og så vælge dem til, og holde kontrol nede igen. Og så kan jeg vælge dem fra, hvis jeg klikker på dem endnu en gang. Jeg kan også gør det over på selve firkanten herovre ved at holde shift og kontrol ned. Og så vælger jeg egentlig firkanterne til og fra på samme måde. Og herop, når vi vælger et værktøj, så kan I se, så skifter den bjælke der er herop. Og for vores Move Tool, der har vi mulighed for at tage noget der hedder Auto Select. Og det gør egentlig, at I ikke behøver at holde kontrol ned på jeres keyboard. Det vil sige, at I kan sådan set bare klikke på den blå firkant, så det er den, der bliver valgt. Og den røde firkant osv. Jeg har det normalt ikke slået til, jeg synes, det kan være lidt irriterende, at den hele tiden bare vælger det, jeg klikker på. Men det er jo en smagssag. Herover har vi også noget, der hedder Show Transform Controls. Og det svarer egentlig til, at man har sit Transform Tool. I kan se, der kommer de her firkanter omkring det element, man nu har valgt. Og det gør egentlig, at man har mulighed for at skalere sine objekter herinde og rotere dem. Og også bruge Warp Tool, som jeg kan komme ind på i en anden video. Men det har jeg heller ikke slået til normalt, men det kan I også lige se, hvad I synes er bedst. Her der har vi noget, der hedder Group. Og der er en dropdown herinde, så der hedder layer. Og det er egentlig, hvis man har grupperet en masse lag. Jeg kan lige slukke de tre her. Jeg har lavet en gruppe her, hvor der er tre firkanter i. Og hvis jeg nu gerne vil ind og vælge den her ene firkant, og den står på gruppe heroppe, det vil sige, så kan jeg kan ikke kontrolklikke på den ene firkant, så vil den altid gå ind og vælge hele gruppen. Så jeg flytter alle tre på en gang. Der kan jeg så gå op og vælge i den her, at det skal være layer i stedet for. Og igen, kontrol, klikker, og så kan jeg så vælge de enkelte firkanter herinde. Og det gælder på samme måde auto select. Slå til, så er det stadigvæk bare de enkelte lag, den går ind og vælger. Hvis jeg nu vælger de her tre, kan jeg lige sætte dem lidt huller til buller her. Hvis jeg nu vælger de her tre lag, så kan I se, så bliver de her align værktøjer, de bliver aktiveret. Og det gør egentlig, at jeg kan justere alle firkanterne, så de er justeret efter toppen. Og jeg kan vælge, at der skal være samme mængde luft imellem dem. Og I kan se, der er sådan en streg under hver, der viser, hvor de ligesom aligner til. Og I kan også holde jeres markør hen over de her, og så skriver den det også til jer.
hvad det er den hvad det er den gør. Men det var sådan set det der var at fortælle om Move Tool. Så jeg håber I lærte lidt nyt, og så ses vi i en anden video. Hej.